Image-analyse. Hos McDonald's bruger man rigtig meget tid og penge på at gøre deres image bedre. Definitionen på den tredobbelte bundlinje indebærer økonomi, miljø og socialt ansvar. Hos McDonald's fokuserer de rigtig meget på kvaliteten af den mad, de producerer. McDonald's udvikler produkter, der passer til danskernes smag og udvikler deres reklamer og markedsføring lokalt. Hos McDonald's kan du få noget for enhver smag. Udover burger og pomfritter serverer de også salater, gulerødder, frisk frugt, juice og vand. Og på det seneste har de produceret McFeast og McChicken i en ny og grovere version. Hele tiden udvikler de nye produkter, også nogle med færre kalorier og lavere fedtindhold. McDonald's har gjort det let at finde information om deres mad, og som de eneste i Danmark har de udviklet en måltidsberegner, der gør det muligt for hver enkelt kunde at finde antal kalorier og ernæringsoplysninger om præcis den mad, de spiser. McDonald's moderniserer deres restauranter for at skabe rare omgivelser for deres gæster og medarbejdere. De ønsker, at kunderne skal komme til restauranten og få en hyggelig oplevelse både med familie og venner, hvor der er plads til både hyggesnak og lektielæsning. Da McDonald's er en familierestaurant, lægger de stor vægt på, at markedsføringen til børn også skal være ansvarlig. Når de reklamerer for en Happy Meal, er det altid med hamburger samt økologisk mælk og gulerødder som tilbehør, i stedet for sodavand og pomfritter. Desuden har McDonald's ikke vist tv-reklamer til børn siden 2005 i tv og biografer siden 2008. Hvis de viser reklamer for Happy Meal på tv, er det altid henvist til forældrene og kun vist efter kl. 20. Begrebet den ansvarlige virksomhed omfatter frivilligt miljøarbejde og CSR. CSR står for Corporate Social Responsibility, som omhandler, at virksomheder handler globalt og samfundsmæssigt ansvarligt, ved f.eks. at tage hensyn til menneskerettigheder, sociale vilkår, arbejdsforhold, miljø og klima. Hos McDonald's er de meget bevidste om deres ansvar over for miljøet. De samarbejder med førende eksperter inden for miljøområdet til at finde nye og bedre måder på at gøre deres virksomhed mere miljøvenlig. Derudover har de nogle globale mål, som indebærer følgende: at minimere deres vand- og energiforbrug, og at sikre de naturlige levesteder for planter og dyrearbejdere, samt at minimere brugen af kemisk skadedyrsbekæmpelse. Hos McDonald's anvender de papir og andre materialer til indpakning af deres mad i restauranterne, og arbejder hele tiden på at reducere mængden af indpakning til gavn for miljøet. McDonald's kæmper også for at minimere madspild, ved at f.eks. det madaffald, som bliver til overs ved madlavning i deres køkkener over hele landet, vil blive samlet og sendt til et anlæg, hvor det omdannes til biogas. McDonald's er fast besluttet på at forbedre deres sociale og miljømæssige resultater. De arbejder hårdt sammen med deres leverandører og franchise-tager for at få en bæredygtig fremtid, både for deres gæster, medarbejdere og det samfund, de er en del af. Hos McDonald's er deres mangfoldighedspolitik en stor del af deres succes. De mener, at medarbejdere med forskellige baggrunde og holdninger bidrager til en del af deres virksomhed med deres forskellige talenter. Det er med til, at de bliver bedre til at håndtere dagligdagens udfordringer og konflikter. Dette gør også, at folk er med til at føle sig mere velkomne i McDonald's-restauranterne, og at medarbejderstabens sammensætning afspejler befolkningens sammensætning i lokalområdet. McDonald's har modtaget flere priser gennem årene. De har blandt andet modtaget MIA-prisen i 2009, der blev uddelt af Institut for Menneskerettigheder, Great Place to Work, særpris inden for mangfoldighedsledelse i 2008 og 2006, og en integrationsministeriet integrationspris i 2006. Derudover har McDonald's både i 2011 og 2012 vundet prisen for Danmarks bedste store arbejdsplads. McDonald's skiftede deres indpakning ud, efter at mange gæster gennem 2 år havde boykottet produktet. Plastikbakkerne til burgerne indeholdt freon, som er med til at nedbryde det ozonlag, der beskytter jorden mod solens farlige stråler. I dag anvender McDonald's en mere miljøvenlig indpakning.
I ledelsesberetningen for McDonald's årsrapport 2011 står der, at selskabet i samarbejde med franchisetagerne fortsat med at investere væsentlige beløb i modernisering af restauranterne. Og i løbet af de kommende år vil langt størstedelen af danske restauranter blive moderniseret indvendigt. Derudover blev der i 2011 sat fokus på at øge restauranternes tilgængelighed for kunderne. Det betyder døgnåbner for nogle restauranter, og i dag har de fleste restauranter åbent fra klokken 7 til 1 i alle hverdage. For alle store virksomheder er det et krav at være en ansvarlig virksomhed og følge de såkaldte CSR-regler.